Mads Vinterhøj er netop på vej til at tage en tur med den lokale bybus. Normalt ville jeg have taget bussen, men det koster penge, og dem har jeg ikke nogen af. Go. Ej, hvor ville jeg gerne have, at jeg kunne tage bussen i stedet for at ligge her. Vil du også gerne have gratis busser, så stem på Midt-Midt-partiet. Ja, skat. Wow, du er høj. Går du også ind for høj skat, så stem på Midt-Midt-partiet, så du kan få fri abort. Jeg har ikke råd til andet end at gå på usle HG. Hvis du også er træt af det, så stem på Midt-Midt-partiet. Så gør vi det lidt meget lettere for dig. Stem på Midt-Midt-partiet, fordi at vi går ind for gratis busser og god behandling af de ældre på plejehjemmene.